Hej alle sammen. Jeg skal lige prøve at lave en lille video til jer, hvor jeg fortæller lidt omkring Aalborg veje og trafikafdeling. Fordi jeg synes simpelthen, at nogle gange de laver nogle skøre ting. I dag skal vi op til forbi Sonkerholmsbakken. Og jeg bor hernede ved, omkring Odinsgade nummer 2. Og det jeg synes, der er lidt skørt, det er, at vi vil selvfølgelig gerne have, at vi skal passe på naturen og så videre og så videre. Men når vi laver sådan nogle ruter her, hvor vi spærrer halvdelen af byen af, så bliver det rigtig, rigtig besværligt at passe på naturen. Prøv lige at filme den vej der lidt, så folk kan se det. Nu kører vi ud igennem nogle af de her små veje for at komme ud til Humlebakken. Og så når vi kommer ud til Sonkerholmsbakken, hvor vi skal ud til planetariet, så er det hele det skøre, det starter. Og det er jo ikke det eneste sted i Aalborg, man har lavet så skørt. Så det studser mig lidt, at det skal være på den måde. Først og fremmest, så skal vi køre ud af sådan nogle små veje her. Det kan man så sige, at det er jo fint nok, fordi så flytter man lidt af trafikken væk fra de store hovedveje, og så ud i nogle af de her små veje her, så vi decentraliserer lidt trafikken. Du behøver ikke filme der, bare film forude, skat. Højere op, så I kan se, hvor vi er. Ja. Så nu er vi på vej ud til Humlebakken, og det er jo herude, det sådan rigtig bliver skørt. Hvis vi har valgt at tage den anden vej, som vi plejer, op igennem, op forbi, jeg tror det hedder ikke Dorvej. Petersborgvej. Ja, langs Petersborgvej op. Men så skulle vi faktisk vende om, og så køre tilbage, eller køre ned af sidegaden heroppe ved Rohaven, for at komme derop. Så vi vil faktisk støde på sådan en, du må ikke køre over vejen-agtig. Du må ikke dreje til venstre. Så heroppe ved Rohaven mod Sonkerholmsbakken, der må man ikke dreje til venstre. Så nu kører vi den her vej i stedet for. Og så har jeg sådan lidt, at jamen, der skal der være plads til offentlig transport, og det er da også dejligt, hvis folk de gerne vil tage offentlig transport, og vi skal da også gøre det nemmere for folk at tage offentlig transport. Men det skal ikke være på bekostning af den øvrige trafik. Det skal ikke være sådan, at vi gør det nemmere for cyklisterne på bekostning af bilisterne. Det skal ikke være sådan, at vi gør det nemmere for dem, der kører i bus på bekostning. Vi skal gøre det nemmere for alle parter så vidt som muligt. Og der er bare nogle ting, som jeg oplever, der bare gør det besværligt for alle. Ikke? Og det er jo så her, hvor altså, når vi lige kommer til venstre heroppe, så er det der, hvor det for alvor bliver skørt, synes jeg jo. Og så kan man sige, hvorfor sender du så ikke bare en klage direkte til kommunen? Jo, men det kan man godt, men de lytter ikke efter derinde. Og det er gang på gang, hvor vi ser, at de faktisk er hensynsløse. Både når de skal, så lukker de den ene vej ned, og så lukker de en anden vej ned, så lukker de 2-3 veje ned, og holder dem lukket i rigtig, rigtig lang tid ad gangen. I stedet for at tage et skridt ad gangen, og så et skridt ad gangen, og så næste fase. Ikke? Så tager de 3-4 forskellige vejprojekter og blander dem sammen, så det bliver endnu mere kompleks. I stedet for at tage en ad gangen, og så en ad gangen. Ikke? Så man lukker simpelthen flere hovedveje ned, bare for at lave noget vejarbejde. Og så kan man jo sige, jamen det skal gøres, fordi det skal være billigt. Jamen det bliver bare ikke billigt, fordi der er mennesker, der bliver berørt af det. Og jeg ved da, at min timeløn, den er dyr. Så når jeg sidder i bilen, det bare spilder mit liv og min tid. Og den tid betaler kommunen jo ikke for. Vel? Så det koster mig som borger, at kommunekassen skal spare lidt, fordi de ikke gider arbejde på et eller andet bestemt projekt. Det synes jeg, det er hensynsløst. Så sidder der måske 1000 mennesker i deres biler og kigger ud på ingenting og venter. Fordi at der er for meget vejarbejde. Ikke? Og de 1000 mennesker, det er meget tid, der går med det.
Prøv lige at filme derovre på den vej der. Vi skal sådan set derover nu, men vi må ikke køre direkte derover, fordi de har lukket af for bussen. Tilfældigvis i dag, så kommer der en bus, men hvis nu der ikke er kommet en bus nu, så kunne vi jo sagtens køre over, blink og så køre over på den anden side. Der skulle bare lige være en forhøjning. Det må vi ikke. Så nu skal vi køre ind. Prøv at filme derovre. Nu skal vi køre ind her og vende. Så vi kører selvfølgelig ind her. Tjek om der kommer cyklister. Det gør der ikke. Så kan vi køre ind på Rema 1000's parkeringsplads. Film herovre. Yes. Så kan vi køre ind på Rema 1000's parkeringsplads og bruge det som rundkørsel. For at komme rundt. Så kan du så sige, ved du hvad, hvorfor kører du så ikke den anden vej rundt om? Jamen først og fremmest, når vi så kørte fortsat længere ned, så skulle vi ned og lave en uvending dernede, og så bruge et andet område som rundkørsel for at komme derind. Okay. Nu kan jeg filme som den vej, hvor vi følger. Så skulle vi bruge et andet sted som rundkørsel. Så det her det er det mest hensigtsmæssige sted, hvor vi lige kan vende bilen for at komme derover. Og ellers, så er alternativet, det er, at vi kører hele vejen op ad Hadsundvej, hele vejen rundt om Golfparken, ud af til Sauersvej, for så at komme den i den rigtige retning ned ad her. Og nu er vi så heldige, så er der grønt heldigvis. Ellers så kunne vi sidde og holde der for rødt også, brænde diesel af på det. Fordi vi ikke må krydse det bitte stykke her. Og som I kan se, der er jo ikke nogen busser nu. Jeg kunne sagtens krydse her, men det må jeg ikke. Jeg ved ikke, hvem det er, der beslutter sig for det, men det må jeg ikke. Det er til gene for hele trafikken. Prøv at filme ned af her. Det er til gene for hele trafikken, at vi skal krydse vejen der. Og det synes jeg simpelthen, det er lidt skørt. Fordi vi skal op til planetariet. Hvis du også synes, det er skørt, så prøv lige at råbe op nede ved kommunen. Ikke fordi du skal stå og råbe af dem, men prøv lige at nævne det over for dem. Og så sige, at du også synes, det er skørt der. Den måde, de lukker vejene af på og laver dem ensrettet og lukker mere og mere byen ned. I stedet for at have tillid til, at bilisterne rent faktisk kan finde ud af at køre. Og buschaufføren kan finde ud af at køre, og cyklisterne kan, osv. osv. Og det her med at sænke farten hele tiden. Jamen hvis der ikke sker ulykker, hvorfor skal farten så sænkes? Folk kan åbenbart ikke finde ud af det. Eller kan de? Jamen det kan de godt. Hvorfor skal farten så sænkes? Er det signalpolitik? Er det politik, man gør bare for at lyde godt på papir? Eller er det rent faktisk noget, der har resultater for menneskets liv? Det var bare lige det for i dag. Så må du gerne lukke.